Har du oplevet noget spændende i dag? Jeg skal måske være Lucia-brud. Nå. Det er da fint. Det var jeg også altid i skolen. Tak skal du have. Hvorfor skal det vindue altid stå åbent? Det skal jeg da sige dig. Det skal jeg, fordi jeg er landskabsmaler, fordi jeg kan ikke male i brugt luft. Og luften var ganske simpelt brugt op. Derfor. Ja, det var dig selv, der bruger den. Ja, jamen det siger jeg heller ikke. At det ikke er. Det er termitin. Ja, det er termitin, det der. Tror du ikke, jeg vil være flot som Lucia-brud? Som hvad? Lucia-brud. Skal du være Lucia-brud? Jo, piger i nattøj og med ild i hår, det har jeg altid været dejligt, synes jeg. Hvad synes du om det her? Jamen, der er ikke bjerge ved Limfjorden. Nå, det er altså ikke bjerge. Der er noget galt med stoffligheden, det kan jeg godt se, men jeg er ved at prøve at lave det som en sky, for at lave sådan lidt truende, lidt farligt, ikke? Ja, jeg er ved at skide i bukserne, jeg skal ikke.